Jan var utrolig stolt over hans by og hans kommune. Han var utrolig stolt over at have medvirket til at få verdens første idrætsbegivenhed til Horsens, nemlig Giro d'Italia. Hans ønske var at give borgerne i Horsens kommune en kæmpe oplevelse. Samtidig med at han fik Horsens placeret både på det nationale og internationale landkort. Og det var altid Jans mål og ønske at gøre det bedste muligt for Horsens og alle kommunens borgere. Vi har mistet en missionær og handlekraftig borgmester, som for mange af os var en rigtig god ven. Og dybeste medfølelser og tanker går til Lone, Jans børn og hans øvrige familie, der står tilbage med en ufattelig tab. Jeg vil gerne, at vi alle mindes Jan Trøjborg med 1 minut stilhed. Ære at være Jan Trøjborgs minde.